betyder 5 minutters fravær. Okay, så bliver det bare 30 minutters fravær. 30 minutter? Endnu mere opstand. Nu er vi oppe på 40. Nå vel. Hvad hilser 3. B? Nu skal vi se, hvem vi har her i dag. Herre Rasmus Roos Nobling. Ja. Tjek. Herre Peter Juhl Carstensen. Tjek, dog med 40 minutters fravær. Frøken Sofie Fuglsang Jensen. Dybt optaget. Det må give 20 minutters mentalt fravær. Har vi her Mark Wenzel Schmidt. Ja. Forresten har Schmidt gik de lags hummersit jad her i weekenden. Ja, det er noget meget fascinerende. Intet mindre. Har vi her Benjamin Opstrup Hansen. Nej, som sædvanligt ikke. Det giver 100 minutters fravær. Fordi jeg kan. Hvad søren Opstrup? Så kunne de være her. Jeg skulle hente Benjamin Opstrup Hansen på kontoret på grund af for højt fravær. Søren Opstrup, er det ikke fået fravær nok? Hvem mangler vi? Herre Christoph Jonathan Wiesmann. Nu vel, 3. B. Biologi, sikkert gris. Vi skal jo kigge på statuer i dag. Og derfor har jeg indgående studeret denne statue hjemmefra. Nøgenbryderne. Det er en klassisk mesterværk. Prøv at betragte de nøgne mandekroppe. Og hvordan de vrider sig om hinanden. Se de muskler der. Det er genialt. Herre Åbling. Jeg har forberedt 2 spørgsmål hjemmefra. Var homoseksualitet meget almindelig blandt grækerne? Herre Åbling. Altså, grækerne havde en udbredt kærlighed til mænd. De spartanske kvinder, de skulle klippes korthåret, så de lignede mænd, når de skulle giftes. Men man kan jo heller ikke fortænke dem. Ja, herre Åbling. Jeg har lige et spørgsmål med, og det kommer jeg lige til at tænke over her sidst, da jeg sad på tømmen. Ja. Det var egentlig selv som en projektion af grækerne. Herre Åbling, det altså nu vil jeg jo nødig begå hybris, men jo, det gør jeg da. Men Knud og grækerne, det er rimelig gay. Knud er gay. Interessant, at det netop er dem alene, der skulle nævne det. Husker jeg ikke meget forkert, gik du helt hysterisk meget op i, hvor små kønsorganer statuerne på biblioteket havde. Og din trang til at kommentere min seksualitet kunne da tyde på, at du har problemer med din egen. Og nu skal du også huske på, at du snart skal til eksamen hos mig. Frank Fuglsang. Hvad betyder det der bibliotek? Hun mener biblioteket. Nå, glyptoteket. Jamen, glyptotek kommer af de 2 græske ord, glyptos og teke. Og glyptos betyder udskåret, og teke betyder forårskammer. Og så... Den sindssyge for 30 år siden! Hak. Jamen, samtidig når flyver, når visdommen udfolder sig. Nå, I studerer indgående statuen til næste gang. Og
Så ses vi to. Ej, jeg tager dig med hjem. Bravo! Jeg har en mail for jer. Jeg har rammet jeres kemiafdeling, og mit pis, det koger! Det er så pinligt, at I ikke forstår det. Jeg forstår ikke, hvad I ikke forstår. Altså, jeg forstår ikke, hvad I ikke forstår, jeg ikke forstår. Det er klart, at det er klart, det er pinligt, hele vejen igennem. Asbjørn Guero, Dago, jeg fatter ikke, hvorfor du har valgt Kimi Guero. Du sutter! Så fornemmelig, det er helt vildt. Hvad er det hele? Jeg skal ikke over noget. Det ved jeg ikke, men Ole skal lige se mine gode elever. Det er de altså, det er en 12-taller. Nej, de er gode. De er i hvert fald. Skal vi lige... Wild Park. Kom nu, tænk om. Hvad er det i dag? Er det din fødselsdag? Har du kage med? Nej, det er fint. Jeg ved. Det er den 14. marts, 3:14. Det er min dag i dag. God dreng, Peter. Nå, nu skal I lige se, hvad jeg kigger på derhjemme. Altså, det er sådan noget, når I kommer ind til eksamen, ikke? Så skal I sige det til, til eksamen. Og det er sådan noget, der får sensoren til at blive våde i trusserne. Det er sådan noget med matricer og sådan noget, med cirkler. Det er faktisk helt simpelt. Nu skal I bare se. Og sådan noget. Skal lige ud af Nå ja, det blev jo lidt for langhåret. Jeg går lige ud og vaske mine fingre.